Hej venner, nu vil jeg forklare lidt omkring iltgæld og iltdeficit. Så for at forstå det, så har jeg lavet et koordinatsystem her i midten. På min x-akse her, der har jeg egentlig bare, det er bare tid. Og opad her, der har jeg iltforsyning og arbejde, så der er sådan flere ting på den her akse her. Men vi skal forestille os, at tiden går her, og så sætter vi en eller anden til at cykle på en kondicykel, og så måler vi nogle ting på den imens. Så nu kan vi se, at personen er i hvile her, så iltforsyningen er helt stille og rolig. Iltforsyningen, det udgør jo af, hvor hurtigt hjertet slår, altså pulsen, og hvor hurtigt du trækker vejret. Øget puls og øget vejrtrækning, det vil give en større iltforsyning til din krop. Så det vil sige, du er i hvile, og så starter vi arbejdet her, og du går bare i gang med at cykle et eller andet 150 watt. Du lige med det samme på kondicyklen, det er sådan en ret hård belastning. Og så kører man afsted der. Og så kan vi se her, at der går faktisk noget tid fra arbejdet er startet. Der går måske, der går i omegn af 2,5 minutter. Så har vi iltforsyningen i gang, det vil sige, så er vores puls steget, og vores vejrtrækning er kommet i gang efter 2,5 minutter her. I den her mellemliggende periode, så kan man undre sig lidt over, hvordan kan musklerne egentlig arbejde, fordi de har jo ikke noget ilt til at lave respiration med, så de må få dækket deres, eller få lavet energien på en anden måde end ved iltrespiration. Og det skal vi snakke om. Og så cykler man afsted her med høj puls, og det kalder vi for steady state. Og så stopper vi arbejdet her, og så kan vi se, at puls og vejrtrækning, det stopper jo ikke lige præcis, når du står stille på målstregen, vel? Det er jo sådan, at du faktisk står og puster lidt på målstregen, og der kan man se, hvordan pulsen og vejrtrækning langsomt efter nogle minutter sænkes ned til hvileniveauet. Det her stykke her, det er altså noget længere end 2,5 minut, men nu blev det lige sådan her på min tegning, der skal være plads til det hele. Godt. Iltdeficitperioden herovre, det er denne her. Det er altså her, hvor vi kommer til at skylde noget arbejde. Og det arbejde, energi, det skal vi have dækket på en måde. Og vi får det dækket på den her måde, og også cirka i den her rækkefølge her. Vi får lavet noget ATP, eller vi bruger det ATP-lager, der er ude i musklerne. Og det er altså ikke særlig stort, så der går virkelig ikke, der går måske et par sekunder, så har man brugt det. Hvor vi laver ATP om til ADP plus P. Og så bruger vi noget energi. Vi tømmer også de iltlager, vi nu har omkring musklen. Ude i musklen, der sidder ilten på det molekyl, der hedder myoglobin, der ligner hemoglobin en masse. Så det tømmer vi for ilt, og så tømmer vi også det blod, der nu lige måtte være omkring musklen for ilt, med det samme selvfølgelig. Og så kan vi lave lidt iltrespiration med det. Det går også lynhurtigt. Kreatinfosfat. Ja, det er sådan, at kreatinfosfat, der kan man spalte P'et der af, som man siger kreatinfosfat plus ADP. Det bliver til kreatin plus ATP, så nu har vi altså flyttet P'et over på ADP, og så bliver det til adenosintrifosfat, som er den her over. Godt. Det sidste vi gør, og det er altså, det, her der gik der ikke ret mange sekunder, altså det fylder næsten ingenting, men det fylder dog alligevel det første. Men glykolysen fylder langt største delen af det. Og glykolysen, det er der, hvor du spalter dit glukose, eller dit glykogen hedder det, undskyld, glykogen du har i musklen, det spalter du til pyruvat, og det laver du om til laktat. Og ud af det, der får du 2 ATP. Så hvis jeg bare lige helt kort skal dykke ned i det her, så har jeg herover tegnet en celle, og der kan vi se, at vi har glykogenen inde i musklen, og så laver vi om til pyruvat, og vi kan så vælge at arbejde anaerobt, og så laver vi det om til laktat. Vi får kun 2 ATP ud af det. Hvis der er ilt til stede, så kan vi lave pyruvaten om og smide den ind i mitokondriet, så her har jeg altså tegnet mit mitokondrie, og så laver vi det om til acetylkoenzym A, og så kan vi forbrænde det til CO2 og vand, helt kort fortalt. Ud af det får vi 28 ATP, så det er virkelig en meget energirig proces, den her, vi får masser af energi ud af den. Så hvis der er ilt til stede, så kan I tro, at vi laver den her iltrespiration her. Vi skal altså lige have noget ilt ind her også, selvfølgelig. Vi skal have ild ind. Hvad gør vi? Sådan der. O2. Der skal virkelig trækkes vejret en masse. Så det er kun, hvis der er ild til stede, vi kan lave den proces der. Godt. Så det heroppe, den der del, den hedder glykolyse. Og den hernede, det er Krebscyklus og elektrontransportkæden. Eller citronsyrecyklus og elektrontransportkæden til sammen. Jeg har lavet en video, der handler om det der. Men det er lidt vigtigt, at forstå det. Godt. Nå, men nu har jeg altså lavet mælkesyre. Eller laktat, mælkesyre, laktat er det samme, og jeg har tømt min lager med ATP og ilt osv. Og så kommer jeg hen til steady state.
Og i steady state, der har jeg jo høj puls og høj vejrtrækning. Så det vil sige, at alt ATP'en, den kommer fra respirationen. Så nu er jeg altså begyndt at trække vejret så højt og så hurtigt, og min puls er blevet så højt, at jeg får masser af ilt ind, så jeg kan simpelthen dække alt min energibehov fra respirationen, hvor jeg tager ilt og sætter sammen med glykogen, og så laver det CO2 og vand plus ATP, som vi jo snakkede om herover. Og det her arbejde, det kan jeg blive ved med lige så lang tid, som at jeg har glykogen til rådighed i min muskel. Så det er altså noget med, hvor stort et energilager har du ude i musklen. Og så kommer der et tidspunkt, hvor du skal skifte dit glykogen ud med fedt, og så kan du også godt arbejde videre, men du bliver nødt til at nedsætte intensiteten, fordi det koster mere ilt at arbejde på fedt simpelthen. Men så det er simpelthen længden af det her stykke, det afgør simpelthen af dit energilager ude i musklen. Nå. Så nåede vi jo målstregen, og vi stopper arbejdet, og så ser vi, at vi nu har en iltgæld, der skal betales tilbage. Og det skal egentlig gerne være sådan, at det areal herover, det svarer nogenlunde til det areal herover, hvor det er, at vi sådan set bare går den anden vej. Så det vil sige, at vi laver ATP plus P tilbage til ATP. Vi genforsyner vores blod med ilt. Vi laver laktaten tilbage til glykogen. Og alt det her, det kræver altså ilt til at lave de her processer her, så derfor så har vi stadigvæk en høj puls og en høj vejrtrækning i den periode her, hvor vi ligesom sådan skal tilbagebetale alle de ting, vi får brugt det herover. Og det gør vi altså i den periode her, under iltgældperioden. Jeps, det var det. Tak fordi I så med. Vi ses.